Ja, i den grad lige har drysset al sneen af mig, inden jeg får sat mig færdig her. Det skal nemlig handle om noget ganske andet end sne. Men det skal dog handle om Danmark og de kolde vintre her, og hvem der skal besøge os fremover. Det skal nemlig handle om finansloven, der faldt på plads i går, og som vi lige nævnte før, altså faldt på plads med en strammet udlændingepakke, som jeg nu vil diskutere med jer tre. Godmorgen og velkommen til jer. Godmorgen. Godmorgen. Gynhild du skal lige sige det rigtigt, undskyld. Gynhild Erdinch, er det rigtige navn? Ja. Og Fatong Nesimi og Laura Majbritt Risgaard. I er med, fordi I er repræsentanter for nogle lidt forskellige typer i det her. Laura, det er faktisk dig, der bliver direkte ramt af den nye udlændingepakke og de stramninger, der er for at få tilført folk hertil. Og Fatong Nesimi, du har boet i Danmark hele dit liv, men er makedonsk statsborger. Og Gynhild, du kender jo så til det her, fordi dine forældre, og du har ikke boet her hele dit liv, du kommer til i 89. Og dine forældre, en alder af 7 år. En alder af 7 år. Og dine forældre er tyrkiske osmaner. Bulgarske osmaner. Tyrkiske osmaner. Det er for Bulgarien, det kan man godt sige. Ja. Hvis vi ser på den aftale, der falder på plads, altså fremover, så skal man stille yderligere krav til de mennesker, der skal komme til Danmark. Hvad er jeres umiddelbare reaktion på de ting, der har været fremme her? Personligt set bliver jeg ikke ramt af det. Slet ikke på samme måde som Laura. Nej. Og umiddelbart kan jeg ikke se mig selv blive ramt af det i fremtiden, men jeg synes, det er grotesk, at staten skal afgøre mit kærlighedsliv i den grad. Altså give mig frie tøjler til at bo og leve i Danmark, som jeg vil. Men alligevel sætte nogle grænser til, hvor jeg ikke må forelske mig osv. Det synes jeg er grotesk. Og hvad er deres korte reaktion her? Jamen, jeg er jo fuldstændig enig. Jeg bliver forhåbentlig heller ikke ramt af det. Det må vi se i fremtiden. Men det er jo grotesk, at så demokratisk land som Danmark, som vi kalder os, sætter grænsen ved kærlighed. Altså, hvor er vores elskede frihedsrettigheder henne? Og Laura, som bliver berørt? Jeg har det på præcis samme måde. Jeg ser vores demokrati som, der er kernen i det, vores frihed, og den har vi ikke rigtig mere. Altså, hvis vi ser på det her pointsystem, som er blevet bygget op, så skal man blandt andet nu have en mulighed for at tale delvis dansk, så vidt vi har forstået. Det er ikke helt blevet udspecificeret. Man skal have sprogkundskaber, som det hedder. Man skal have en uddannelse for at komme her til landet. Og så skal man have nogle økonomiske redelighed, det vil sige, dem, der skal sammenføres med, skal have 100.000 kroner stående. Jeg vil godt tænke mig lige at gå dem igennem det her pointsystem i første omgang, altså hvor høje sprogkundskaber man har osv. Hvis vi ser på det først, hvad tænker du så om, at man skal have de nye krav for at få sin ægtefælle til Danmark? Er det noget, som... Jamen igen, jeg synes, det er urimeligt. Altså en ting er at stille krav til, at han skal kunne lidt, eller hun skal kunne lidt engelsk, han eller hun, men at kunne svare de spørgsmål, som Laura nævnte på dansk på forhånd, det er da ganske urimeligt. Men omvendt, så kunne man jo godt stille reglerne lidt anderledes op. Jeg har fuld forståelse for de regler, man sætter op, når man træder sine fødder i Danmark. Men at man skal kunne nogle ting på forhånd, det er lidt paradoksalt, synes jeg. Laura, du har en indisk kæreste, og du har nærmest allerede på forhånd opgivet, at jeres fremtidige liv det skal finde sted her i Danmark. Hvorfor? Fordi de uddannelsesmæssige krav, der nu bliver stillet, dem opfylder han ikke. Han har gået 5 år i skole, så det har lange udsigter for, at han skulle få en bachelor eller en kandidat. Og man kan sige, at jeg har fuld forståelse for, at man stiller nogle krav, men det her det rammer bare så skævt og så mange andre, end det er tilsigtet. Så altså, det er en af dem, der bliver ramt af det her, det er, fordi han ikke har uddannelse. Men hvis han har lyst til at komme til Danmark og få en uddannelse, så er det altså ikke muligt, at det skal gøres, inden han kommer hertil. Ja. Vi vender lige lidt tilbage dertil, fordi Fatong, du skal lige siges, er medlem af SFU, og dermed skal du naturligvis nærmest per automatik være uenig med regeringens politik på det her område. Men jeg ved, at du faktisk ikke er helt afvisende over for, at der er regler. Selvfølgelig er jeg ikke afvisende personligt for, at der skal være et krav. Vi skal også stille krav. Det er også det, jeg hører fra de to kvinder her. Der skal være et krav til folk, der kommer til Danmark. Og jeg er også sikker på, at kæresten fra Indien gerne vil være i gang med en uddannelse i Danmark, eller gerne vil bidrage til det danske samfund. Det er hans største ønske. Det er hans største ønske, kan man høre. Og det med, at folk vil bidrage til det danske samfund, jamen det må være et krav i sig selv. Selvfølgelig skal vi ikke have folk fra andre lande i Danmark, som bare skal sidde i sofaen og nasse på samfundet, som man siger. Men folk, der deltager i samfundet, enten ved en uddannelse eller ved et job, og det hører man også, der er nogen, der er interesseret. Så jeg synes, det er helt tåbeligt, at de her krav er der på den måde. Men pointsystemet er imod. Og Laura, du er jo altså pæredansk, og når vi så ser på den kæreste, du har fået, som vi lige kan vende tilbage til her, ikke? Det er jo, han har 5 års skolegang, han har en hensigt om at tjene nogle penge her i landet. Kan du forstå, at regeringen tænker, sådan en indisk fyr, der ikke rigtig har nogen som helst... Det, som de taler om, er jo hele tiden, at han skal tage ansvar, og han skal have lyst til at bidrage til det danske samfund. Ja, man kan sige, der er ligesom 2 piller i det, eller piller i det. Enten, altså man skal kunne hvile i sig selv økonomisk, og det kan vi, fordi jeg kan forsørge os begge to.
og plus at han vil komme her og få et arbejde og bidrage via sin skat. Så der kan man sige, der bidrager vi positivt. Og derudover så skal man tage en eller anden form for aktivt medborgerskab. Og der vil jeg sige, altså den måde hans liv er nu, der tager han ansvar for hele sin familie. Han er eneforsørger, det har han været siden han var 15. Så jeg tror ikke, at Karsten Lauritzen og Dansk Folkeparti skal belære ham om at tage ansvar for sit liv og bidrage med noget positivt. Og min kæreste er slet ikke klar over, at der er sociale ydelser i Danmark. Det er slet ikke noget, der har været et issue i vores sag. Vi har drøftet, hvor kunne vi tænke os at bo. Og altså, de sociale ydelser, det er slet ikke et moment i vores afgørelse af, hvor vi kunne tænke os at bo. Frygten fra regeringens side er jo, at når folk fra udlandet kommer hertil, så er det for at få netop de sociale ydelser for at få penge. Derfor har man også i familiesammenføringsreglerne nu indført, at der skal altså være 100.000 kroner på en bankkonto, før man får folk til. Hvad tænker du om, at man beder folk om at have et økonomisk råderum, så de kan tage sig af deres ægtefælle? Jamen, jeg synes overhovedet ikke, det er urimeligt. Der, hvor jeg er uforstående for alle de regler, det er ikke at stille de økonomiske krav og ressourcer til det. Det er simpelthen at så umuligt gøre det i den grad. Altså 24-årsreglen er jo primært lavet for med den gode intention om at beskytte folk for tvangsægteskaber og så videre. Men igen skal man jo, ligesom Laura siger, passe på med, hvor mange det egentlig rammer. Ja. For det går ud over alle. Altså hvis jeg nu havde forelsket mig i en alder af 22 i en gadefejr i udlandet, så er det jo synd for mig, ikke også? Mm. Og det vil jo ikke være i form af tvangsægteskab, men altså det handler bare om, hvad skal man sige, psykisk, at regeringen skal styre mig i den grad af, hvad jeg må, hvad jeg ikke må. Mm. Det belaster mig. Og det er ikke engang, fordi det er aktuelt, eller måske bliver aktuelt. Nej, du står ikke og skal giftes med en, der kommer fra udlandet lige nu, som det ser ud. Overhovedet ikke, nej. Men det skal du måske, Laura, det bliver du faktisk tvunget til. Ja, altså jeg har ikke noget ønske om at blive gift, og det har min kæreste bestemt heller ikke, men det er jo forudsætningen for, at vi overhovedet kan søge om familiesammenføring til sin tid. Ja. Så ja, jeg ryger ud i et tvangsægteskab. Så i reglerne for at undgå tvangsægteskaber har vi nu sørget for, at der er nogen, der skal tvangsgiftes. Ja. Og i forhold til den baggrund, I har, Gunilla og Fatton, hvad betyder det, at man taler så meget om folk med anden etnisk baggrund, og der bliver talt så meget om udlændinge? Hvordan er det, når man så bor i Danmark? Jeg tager det skam ikke personligt. Nej. Altså, der er ikke nogen, der skal belære mig i at være dansk efterhånden, fordi jeg er ikke andet end dansk. Godt nok var det ikke selvvalgt personligt, at jeg kom op til en alder af 7 år op til Danmark. Det var min mors valg. Men altså, nu er jeg her, og jeg er gammel nok og uddannet og så videre til at rejse ud og leve et andet sted, hvis det skulle være, men det ønsker jeg ikke. Altså, det... Jamen, jeg har da også lidt på samme måde, at nu er det blevet for meget, så nu hører vi den bare, og så tænker vi, at de er ude igen, Dansk Folkeparti. Men altså, som du sagde før, det jeg synes jeg er virkelig vigtigt, det er, at vi starter med en 24-årsregel, som skulle sikre mod tvangsægteskab. Og nu ser vi altså sandheden bag 24-årsreglen, at vi simpelthen ikke har flere indvandrere i Danmark. Vi bliver nødt til at standse interviewet her, fordi vi skal videre til nyhederne. Tusind tak, fordi I kom alle tre. På den anden side af nyhederne er der mere pakkekalender og mere Godmorgen Danmark på gensyn.